Mit navn er Jørgen Andreasen. Jeg er testkører her for Iveco på nordisk plan. Jeg har været med her i mange år, helt tilbage fra 1986. Turbostar var et kendt mærke, som blev lanceret i 1985. Det var en stor V8-motor, som mange chauffører jo elsker. En 17,2 liters motor på 420 hestekræfter, som på daværende tidspunkt var den største, der fandtes på lastbiler her i Europa. Det særlige er, at man har en masse forkromede dele, som man ser med underspoiler med lys, og man har nogle lygter på taget af bilen. Man har nogle lufttårn, der ser ude på hver side af førerhuset, som man også har på Turbostar-versionen. Og så har man lavet en masse fin opbygning henne på selve bilen hele vejen igennem. Også indvendigt i førerhuset. Kom med indenfor. Vi ser her, at vi selvfølgelig har special betræk, som igen matcher lidt af historien for Turbostaren af, og med de samme farver, som egentlig var i de gamle Turbostar tilbage i tiden. Vi har også et specielt læderret her med røde syninger. Ligesådan har vi instrumentbordet her, som igen er i læder og med røde syninger, som man ser specielt musikanlæg. Vi har også her en lille italiensk detalje med rigtig espresso-maskine, som i Italien. Man kan have sin koppe med her, man kan lægge op i toppen her, lægge sit filter i, lægge vand på, og så få sin rigtig cappuccino-maskine, eller kaffemaskine, espresso-maskine, som man gør i Italien. Yderligere har vi oppe i skabet oppe her mikroovn, så man kan lave sin egen mad, kan varme sin egen mad. Og vi har bag mig her også et tv. Go.